Hej alle sammen, det er Kirsten Lindgaard, og jeg er tilbage igen. Jeg kunne godt tænke mig at bringe en historie til dig, som jeg faktisk hørte her for ikke så længe siden. Jeg talte nemlig med en ældre herre. Jeg var meget, meget heldig at møde ham, vil jeg sige, fordi det inspirerede mig så meget, at jeg var nødt til at bringe en video til dig. Fordi han fortalte mig faktisk en historie fra hans eget liv. Vi har stået snart sammen et stykke tid, og så pludselig kommer vi ind på hans fortid. Og den her historie her, den var altså for mig rørende, fordi at han fortæller, og nu er det vigtigt, at du lytter rigtig godt efter, for det er en meget vigtig pointe, der kommer nu i den her historie, så lyt godt efter nu. Han levede et liv, nu hvor han så tilbage på det, hvor han egentlig i høj grad havde lyttet meget til, hvad andre de synes, han burde og skulle gøre med det, og knap så meget, hvad han egentlig selv havde lyst til at gøre. Han har ikke lyttet ret meget til sit hjerte. Egentlig så fortalte han mig, at han altid har haft sådan en drøm, sådan inderst inde. Han har haft en drøm om at rejse jorden rundt for at hjælpe mennesker ud af fattigdom. Men han har simpelthen ikke vidst, hvordan han skulle gøre det, og andres mening om, om den her drøm her fik ligesom fortæret den, og det fik ligesom på en eller anden måde gjort, at han kom fra ideen igen. De fik simpelthen talt ham fra den. Det var både hans venner, det var hans familie, kollegaer, folk han sådan talte med, når han sådan greb muligheden for at fortælle om det, han egentlig brændte for. Og det har han faktisk ædet som rigtig, rigtig meget over. Han fortalte mig, jeg kunne se det i hans øjne. Han var, at det berørte ham faktisk rigtig dybt. Han fortrød i den grad, at han ikke, da han havde muligheden, greb en chance og kastede sig ud i den her drøm. Han fortrød rigtig meget, at han ikke har grebet muligheden, mens han faktisk havde et liv fyldt med muligheder, fyldt med chancer og muligheder for at hjælpe de her mennesker her i nød. Og det var meget, meget tydeligt at mærke på ham, at hvis han har haft muligheden i dag, så havde han grebet den med det samme. Altså, der var ingen tvivl. Og som han sagde også, at det, der ædede ham rigtig, rigtig meget, det var, at han kun følte, at han havde udlevet en brøkdel af hans potentiale. Han følte, at han stod tilbage med et kæmpe potentiale, han slet aldrig nogensinde havde fået brugt, eller fået prøvet af, eller fået testet. Fordi at han havde ladet sig styre og påvirke så meget af andres meninger, og også hans frygt, og hvad nu hvis, og alt det her, der har været på spil. Og man kan sige, det der sådan rammer mig, er, at det er netop lige præcis det, der er vigtigt for mig også at viderebringe, også i den her video her. Det der med ikke at ende op, som har han, ligesom ham, med fortrydelser og ævelse over, at man ikke greb muligheden, mens man havde den. Så hvis du lige nu ser den her video, og går med en eller anden form for drøm om noget, det kan være hvad som helst, men du har en eller anden drøm, der sådan bobler lidt inde i dig. Hvis du har det, så vil jeg på det kraftigste opfordre dig til at gøre. Kast dig ud i det. Prøv det af. Kast dig ud i det. Du har en mulighed lige nu. Livet er en mulighed, der er givet til dig lige nu. Du har i dag til at tage chancen og prøve at undersøge, researche, kast dig ud i det. Planlæg, hvad end det kan være, men tag det første skridt i dag allerede. Imod den drøm, der bobler lidt ind i dig. Vil det ikke være ærgerligt at ende op ligesom ham? Den her flinke herre, jeg talte med. Det ville være sindssygt ærgerligt at ende op, ligesom ham, med samme fortrydelse og ævelse over, at man egentlig ikke greb den mulighed, man havde dengang, at tiden var til det. Han har bare ikke samme mulighed i dag, for han er ikke lige så frisk, som han var førhen. Men hvis du har muligheden lige nu, så vil jeg på det kraftigste opfordre dig til at gribe den. Grib den og gå ud og handle på det, der virkelig tænder en gnist i dig. Og hvis du på nogen måde ikke ved, hvor du skal starte, og hvordan du skal gøre, og så er der så mange, der er klar til at hjælpe. Jeg er også klar til at hjælpe. Så jeg lægger et link også heroppe, hvor du kan kontakte mig direkte. Og du er velkommen til altid at skrive til mig, eller ringe til mig, uforpligtende. Og vi tager en snak om mulighederne. Jeg vil bare virkelig på det kraftigste opfordre dig til at gøre mere af det, du har lyst til. Og ikke lyt så meget til alle de meninger, der er. For dem er der så
mange af, og jeg kan skrive under på det, fordi jeg har selv startet virksomhed som ung, 23-årig coachingvirksomhed, og jeg fik så mange meninger, der pegede mig i så mange retninger, og hvis jeg skulle have lyttet til dem, så havde jeg ikke coachingvirksomhed i dag, og så har jeg ikke stået her, hvor jeg stod i dag. Så hvis jeg på det kraftigste opfordrer til at prøve at gøre mere af det, der føles rigtigt for dig, lyt til dit hjerte, gør mere af det, der er rigtigt, og tal med hjertet, handle med hjertet, det er sgu det, der gør, at du tager de gode beslutninger. Selvfølgelig skal du lytte til andre, men gør det selektivt. Husk at lytte til dit hjerte, handle på det i dag, hvis du er mindst smule motiveret, så gå ud og kom i gang. Vi ses snart igen, og kontakt mig, hvis der er noget, jeg kan gøre for dig. Vi ses!